Forberedelserne til marmorering ligner mange andre maleopgaver. Men så hører ligheden også op. Marmorering er en helt speciel teknik i malerfaget. Farverne, der bruges til marmorering, er fortrinsvis jordfarver. De bliver blandet med marmoreringsbase. Der findes flere værktøjer til at fordrive marmoreringen med. Man kan blandt andet anvende en modler, men her bruger vi en fordriver af grævlingehår. En del af undermarmoreringen kan bestå af kalkstænk. Det er med til at fremhæve dybden. Den gule farve skal imitere okker og give dybde og liv mellem de varme og kolde farver. Efter et døgn er undermarmoreringen tør. Nu bliver en ny indstrygningslasur påført, og marmoreringen er næsten færdig. Med lasuren følger de sidste årer og detaljer.